også tro, det er så, men så når du bare så forstå det, så tænker jeg, så sker der ikke sige. Men det er som en af det. Jeg har ikke stødt meget, men jeg har da lige haft en 3-4 år stødt. Jeg tror ikke. Nå, vi spiller på andre dage. Okay. Alle tre serie 1 hold, de spiller den 30. i 8. Ja. Vi skal først spille den 6. i 9. Så. Du kan spille til 302. Ja, det er lige rigtigt. Han er en snitfusker. Så er ned og hullet også. Det er en af grunde til, at jeg kunne til 302. Tom, det kan du huske, når man skal ind på medlemslisten, fordi det er for stort det. Det er et medlem af listen. Det er stort hele vejen. Jeg tror egentlig bare, at det er medlemsliste... Det er mere, når nu er det, så er stort, så vi, men jeg kan sgu ikke... Hvis der er noget stort, så er det garanteret kun en. Okay. Jeg kan ikke forestille mig... Er det hele medlemsliste, man skal skrive? Ja. Medlemsliste. 36-50, tror jeg nok. Nej. Jo. 30-50. 56. Postnummer. Postnummer i udstykket. Var det Frank Schum? Nej. Det er ikke det. Det er her, klubben er. Nå, nu er jeg rent også en frøj. Det her skodbord, det kan simpelthen ikke spille i det her træner. Det kan heller ikke spille i det der. Det var kun lige et spids på søg. Det er et lortet, det er et lortet bord. Skulle lige til, jeg skulle ikke have spillet den så. Nej, du skulle have taget det. Nej, nej. Måske jeg skulle i hvert fald bare have spillet den ind i vandet. Ja, det var bare skal. Men jeg synes, det var snittet. Det var sådan. Så lad os lige gå i hundet, det er så til godt. Thank you.
fik den ramme. Nå. Jeg troede faktisk, den var ved at vælte den første gang. Det er så meget sådan noget. Men den gjorde ikke det. Det er endnu værre end toren, mand. Der er der også sensor. Det er jo håbet, mand. Så lad dog være. Ja. Ikke sådan, hvad siger? Bare lige have den der berømte korrektionsfaktor på 1,25. Åh, hvor tykt. Ja, det må jeg nok sige. Den løb jo bagom. Det var skidt. 22. Er vi ude? Ja, okay. Dag, Demi. Dags. Savner du mig så meget? Nej. Så han står og hiver dig igennem? Ja, han hiver mig igennem. Ja, det er ikke andet, der gider. På det her bord skal man aldrig sige aldrig med hensyn til, til vinkler og smut i vand og noget sådan. Undskyld, hvad sagde du så? Men hvad sagde du? 6? 6? Det eskalerede dig ikke. Nej. Det var ganske mindre, du var ude til det. Bare et ganske mindre dårligt spil. Det er ikke, godt. Jeg er ikke bedre. Det kender jeg. 4. Sende en sms, jo. Så sendte jeg en sms. Den har jeg på. Fordi, ja, fordi mailen er inde i. Under? Det er for tjent. Jeg skal ikke tjekke, det er måske, hvor stort du selv.
alle sammen. Så tjek lige, jeg har været ude på en bord. Jeg synes, at 4.500, det ser lidt til fokuseret. Ja, det kan godt være. Lige for rundt. Det skal jeg ikke kunne udtale mig. Vi er sejt. Hvad siger du? Det er sgu langt, ikke? Ja, det er sgu snart. 24. Nej. 24. Men den kommer jo ikke til at løbe, som den skulle. Ideren er ikke helt tilfreds. Hvad siger du, Tommy? Skal vi have en? Så ud og tænker man, skal lige føre det. Og hvad? Bordet er klart. Ja, det er det. Ja. Det er ikke klar. Til det bord. Du elsker det bord, Flemming. Ja. Er det ikke et godt bord? Jeg tror lige, at vi skal have nogen, der kan spille det bord, og så bare spille på det i 10 timer. Kan du bare komme på søndag så? Eller lige køre en gæld i 10 timer? Vi er bag i. To og sådan. Ja, der er der 5 timer om lørdag og 5 på søndag. Ja, ja, det er lige en god skud. Ja, altså det der, det er næsten ved at være at spille til. Er det? Næsten. Der er stadig en forskel fra det. Vi begynder at kalde ham Claus lige straks. Det er endnu værre end toren. Det er 44. Ja. Der er forskel fra den ene til den anden. For mig nu. Ja. Også forskel fra bord til bord, Flemming. Ja, ja. Og det er jo også fair nok. Men... Ja. Ikke 44. Hvis du kører fra, så vil den på den der side. Og du spiller en kvart, så skal den bare sidde på den anden side af hovedet. Så åbner den sig helt sindssygt. Lige pludselig sidder jeg nok i stort der. Så skal den sidde der. Ja, det kan jeg godt se. Det vil sige, at du kan jo ikke ramme den i hullet, jo. Det er det, du skal næsten. Ja, så kan du jo følge din sko. Jeg skal faktisk sætte den foran hullet. Ja, måske ja. Kan vi godt køre den foran hullet? Det er jo helt. Ej, den bliver lige... Nej, så bliver den... Men den er sgu tættere på den normalt. Altså, der vil den jo sidde her. Ja. Normalt. Men du åbner sig helt sandsynligt. Så bor to ikke så slemt. Jeg var nede og spille på det i går. Ja. Det er sådan... Ved at være. Men det er jo altid sådan hver gang. Ja, ja. Men I bliver overrasket hver eneste. Så prøvede jeg bor tre. Den samme der. Ja. Bare fra hver sin anden. Der var over en bals forskel på, fra hvilken anden du tog. Det hedder man meget. Så det skulle det jo ikke være. Nej. Altså det skulle være ens lige dårligt. Jo, det er rigtigt, men ja, sådan er det jo bare. Ja, ja. Ikke altså de, når de spænder det op på en eller anden måde. Jeg ved ikke, hvordan de gør sådan nogle ting. Ja, det ved jeg sgu heller ikke, fordi jeg synes bare, det er værende. Altså, det plejer at være inden på 14 dage, at det begynder at blive bedre. Nu er det altså gået lang tid. Ja, der er gået lang tid, ja. Og vi har spillet, der har været mange. Der har været mange. Ja, det har der faktisk. Der bliver spillet rimelig på det. Så, sæt mig desværre over spidserne, ikke? Og spidserne, de er heller ikke til at køre. Det er jo fandme. Altså, den bliver jo stadigvæk meget spids. Ja. Men altså. Ja, ja. Nå, skal du lige varme op? Nej, det er sgu lige meget. Skal du selv, ikke? Ja, nej, tak. Ja.
til, eller hvad? Det må man godt en gang til. Det må man godt en gang til. Det er ikke sikkert, man vil. Men man kan også lade være. Men man har da fået lov, så kan det jo ikke gå ind. Man kan også lade være med at lave noget. Det kan det hurtigt blive. Det var i hvert fald en dum handling. Det var en helt top handling. Det var en helt top handling. Skal jo sidde og få den. Ja. Diamant. Jeg synes, det er svært, det der at ramme lille spidser, ikke? Det er rigtig svært at uddele, hvor fanden man skal sætte til. Jeg har 14 fej. Jamen, god kraft. Jo, lige måde. Man ved sgu ikke, hvad man skal gøre, når. God tid. Ja, hvad er det? Hold da kæft. Jeg tror, det er flere, han vil ligge ud. Det er han siger selv. Han siger, selvom man triller, så siger han, at han vil gerne. Ja, han vil gerne. Den tabte vi sådan noget. Han siger bare, at jeg vil gerne ligge. Jeg kender ham. Ja. Hvor er det, de gamle mennesker, ikke? Ja. Jeg kan ikke lide. Det er til det, man kalder den smalle side. Nu ligner han sig selv. Det kan også bruge inden for, som der skulle have. Nej, fordi de tager jo heller ikke fat. Men det skulle. Thank you.
svært at snitte den til rødt. Skal vi ikke sige det på den måde? Men mindre du kan prøve at trække ikke lige sådan, kan se hvordan. Ja, han har altså kæmpe mulighed, men snitte den til rødt, det tror jeg sgu alligevel ikke. Så er det ikke helt fejl i hvert fald. Det kan jeg kun lide at men det er jo lige til at lægge, hvor ikke må lægge. Det er sådan noget fuld hukker med rakklagt. Ja. Håber på, ja. Men den er 28. En lille tommer. Ja. På lejligheden. Sådan er det, når man er lidt fedtet med poweren. Det var skidt. Men en toer til fortsæt. Det var skidt. Så går der i hul. 26. Kan den komme forbi? Det kunne den så ikke. Nej, ikke helt. Hvad sagde den? Du skal ud og arbejde på det. Ja, det tror jeg. Det her tror jeg. Yeah.
ikke spillet på det. Det åbner sig også. 32. Til den der. Overhovedet ikke. Jeg gør det jo kærligt. Jeg elsker det. Du kan sætte en design og ekstremere. Ja. Det er der ganze Mulevitten i. Den ligger lige halvt over, det er
er sjovt, vi har set det her. Det plejer også at blive lidt bredere. Det er mærkeligt, vi ser ikke sådan noget der. Hvor det tror jeg ikke. Hvorfor tror du det? Nej, det er bare fordi han har en for kort seng. Og hold, største side er 6. Nogen, der skal spille til scene. Så der også kan
billiardklub. Ja. Høg BK. Det er vores videobillede. Høg BK skal der så bag. Ja. Træs for det. 6. 20. Den havde lige ret nemmere at komme ud over. Den ligner jo en femband. Hvor er den nakkeband? Der er jo, det er også en mulighed. Der er jo... 18. Så når man har en katte, så er der... Ja, men det skulle være hård nakkeband. Jeg vælte den jo op.
Det var inden man yder sig. Yeah.
tusset. Jeg siger ikke noget, før de er færdige med at løbe. Ja, der var rødt der. Hvad sagde du? 28. Til lige op igen. Ja. 6. Det er frækt, ikke? Er det ikke frækt, spiller rødt? Øf 10. Det er umuligt, at støder vi med det samme. Ja, der bliver tryllet rundt omkring. Der skal lige tænkes en lille smule mere over med det. Jeg vil bare sige sådan, det er ikke vores skyld, det der. I kiosk. 18. Må du gå. Tæt på 2 gange for sig. Det var tæt på. 12. 2 gange for sig. Hvad sagde du? 10. Måske lige over nok.
stor serie, jeg laver på 6. Det er 100 der, lige foran dig. Ja, ja. Den kan jeg. Sådan en, der ligger lige for, ikke? Det er så det. Jeg var lige ved at sige, har du nu fået snittet den tynd? Nej, 22. Thank you.
60. Hvad skal den så dagen efter? Den skal vel bare ind og gemme sig lidt. Den skulle have ramt den der i nakken. Han vidste jo da ikke, hvor han stod. Jeg vidste, at jeg ramte det, så jeg tænkte, at jeg ville lige stå og skulle ud. Fordi jeg har hørt, at det er bedre, om min tønder også ligger. Det havde den jo ikke på højde. Alle sammen med. Ja, ja. Der var 6. Thank you.
lige op i den. Ja, det er tredje gang, du gør den ikke. Det er hver gang, jeg prøver at skyde det, så... Så der er skudt ud. Jeg ved ikke, hvor fanden der sker. Ja, det er super også.
14. Var det ikke det, du spillede på? Jo, jeg spillede på, også på det røde. Okay. Men det røde, det virker ikke. Nej. Det er det tværband, det er det lidt for sikkert for mig, tror jeg. Det kører ikke helt for dig.
sætning. Så er vi på 8. Den tog pinden. Ja. Havde det nu været med det spil til, så var det blevet alt for stort. Ja, det er Og næsten er 64.
66. Man ned, Torben?